Velkommen til Kemi, Martin. Tak for det. Du har et firma. Kan du fortælle om det? Ja, jeg har startet et firma for cirka 3 år siden, der hedder Innovate, som tager udgangspunkt i at udvikle nogle nye interaktive hjælpemidler til børn, voksne, som har enten et fysisk handicap, som de skal træne eller forbedre ved hjælp af de her interaktive rehabiliteringsudstyr, som vi udvikler og markedsfører. Firmaet ligger her i Aarhus, i nordlige del af Aarhus, i EU, og vi sælger nu vores produkter til 8, 9, 10 lande rundt om i hele verden. Hvem er jeres målgruppe? Vores målgruppe er primært, hvis man snakker om brugerne af vores produkter, så er det primært børn og unge voksne med spastisk lammelse, cerebral parese. Og det vil også i fremtiden kunne anvendes inden for seniorskadeområdet. Hvis vi snakker om, hvem der er vores kunder, som er lidt forskellige fra målgruppen, så er det typisk kommuner og hospitaler, som anskaffer sig og køber vores produkter. Hvad synes du om, at handicappe laver medier? Det synes jeg er et rigtig godt initiativ. Jeg synes, det er en god måde at formidle viden, kan man sige, om handicappet og til handicappet, at I har taget det her initiativ. Det kan jeg godt lide. Og det er også derfor, jeg meget gerne vil stille op til interview i dag. Hvor mange ansatte har I som handicap? Vi har ikke nogen i dag med handicap ansatte. Vi er en lille, nystartet virksomhed, hvor vi er primært 3 personer i det daglige, hvor vi køber, kan man sige, de kompetencer ind på timebasis. Det er klart, at når vi bliver lidt større, og vi får nogle flere ressourcer, så tænker jeg også, i og med at jeg selv er far til en søn med spastisk lammelse, at det kunne være interessant at få nogen med nogle andre, kan man sige, nogle anden baggrund, for eksempel et handicap, ind i virksomheden. Men vi er ikke klar til at kunne hverken tilbyde en person den mulighed i dag. Hvornår startede I? Jeg startede virksomheden for godt 3 år siden, 1. august 2009, og er nu, det er godt 3 år siden i dag. Kunne I finde på at stille op til Østjylland? Det der års Østjylland? Til årets Østjylland? Det har jeg faktisk ikke gjort mig nogen overvejelser om. Det tror jeg ikke. Det har jeg ikke tænkt på. Har du hørt om Smil Internet og Vilfra? Nej, det har jeg ikke, før I kontaktede mig. Så det er helt nyt for mig, at der findes en avis, et medie som det. Så det er helt nyt. Det var jeg ikke klar over. Hvad synes du, vi skal skrive om, hvis du var til vores netavis? Jamen, jeg er jo her for at fortælle, kan man sige, historien omkring, jeg som far har set et behov hos børn, hvor man kan sige, man kan... Jeg skal lige have slukket den her. Hvor jeg kan se et behov for at lave nogle nye, give nogle nye muligheder til familier, som enten har et handicappet barn eller selv er voksen og har et handicap, til at simpelthen hjælpe dem til et bedre fysisk aktivitetsniveau og en bedre mulighed for aktiv deltagelse i hverdagen. Hvad synes du, at vi skal skrive? Jamen, det synes jeg kunne være interessant at bringe frem i lyset. Jeg synes også, det kunne være interessant at bringe frem, at der faktisk er nogle nye innovative muligheder, som I kunne fortælle om blandt jeres målgruppe, som jo faktisk er dem, vi også henvender os til. Så noget information omkring, at hvad er det for nogle produkter, hvad er det for noget, som vi har skabt, og de ting, som det kan gøre en forskel for jeres læsere også.
Hvis du kunne få de største ønsker i verden opfyldt, hvad kunne du have ønsket dig? Jamen så, så vil jeg jo ønske mig, at så mange som muligt får glæde af de her ting, og det virkelig gør en forskel for den enkelte. Det er min mission med min virksomhed. Ja, bare så mange tak. Velbekomme.